Her til aften åbnede et helt nyt jazzspillested, Epicurus, i København. Og faktisk er det mere end et spillested, det er også en gourmet-restaurant. Håbet er, at den nye jazzrestaurant kan være med til at genskabe jazzscenen, som København med spillestedet Montmartre var verdenskendt for tilbage i 1960'erne og 70'erne. Nu skal det nye spille- og madsted så være med til at prøve at løfte den arv lidt. Og min kollega Annette Dick, du er der, og det startede her omkring kl. 21. Fortæl os, hvad der sker. Ja, musikken spiller, og der er vin i glassene, og folk hygger sig. Ved klaveret er det Niels Landogi, som er en af initiativtagerne til stedet her. Han er også musikchef og i sig selv et verdensnavn, men hans idé er at samle rigtig mange verdensstjerner og få dem her til byen og spille, og han har allerede lavet aftaler med adskillige, siger han, og håbet er altså at genskabe København som en stor jazzby, ligesom i de gamle Montmartre-dage. Det er jazz, der fylder rummet. Jeg håber, vi bliver sådan et sted på verdenskortet, altså, som folk rejser til, en destination. Og gode toner og god mad skal opfylde den drøm. Nu er vi i vores nye restaurant med plads til 90 gæster heroppe. Den er jo lavet med inspiration fra de historiske jazzklubber i København, og så med de moderne jazzklubber fra New York og fra Tokyo. Idémændene håber, at kombinationen af dansk gourmetmad og sublim jazz kan tiltrække opmærksomhed, så jazzscenen i hovedstaden igen for alvor kan leve. København har engang været kendt for at være Europas jazzhovedstad. Det kan man sige, at den på mange måder måske er ved at blive igen, men med det her sted, der håber vi at cementere det, kan man sige. I 1960'erne og 70'erne var den københavnske jazzscene verdenskendt. Jazzhus Montmartre i Indre København formåede at tiltrække en lang række internationale jazzstjerner. Nu tilsætter det nye sted så gourmetmad til jazzen. Man sidder et sted, hvor man får skøn mad, og man får noget dejlig musik, og man har den der totaloplevelse af det. Det er også derfor, vi har navnet Epicurus, fordi det var jo den græske filosof, som hyldede glæden ved livet og var livsnyderens forgangsmand. Det er ingen tilfældighed, at duelår er blevet koblet med et fly. Jamen, musikken er koblet på, fordi vi mærker, at mange af de her kultur- og gastroturister, som kommer til København, de savner musikken. Og de gæster, der kommer for den gode mad, er der nok af. De seneste tal viser, at fra 2017 til 2022, der steg antallet af udenlandske såkaldte gastroturister i Danmark med 49%. Det vil faktisk sige, at flere end hver tredje udenlandske turist nu er en turist, der kommer for maden. Så musikchefen håber at kunne ride lidt på den succes. Jeg håber, der vil ske noget af det samme, som der er sket med gastronomiverdenen i København. Ikke? Det vil sige, at hele verden kommer til os, i stedet for at vi skal ud som musikere og turnere rundt i verden og vide, hvad det er, vi har at byde på. Så håber jeg, at verden vil komme til os og opleve det, vi har at byde på her, på vores sted og på vores præmisser. Og så tilbage igen direkte, Annette Dick, du er jo med. Men det der jo er en gala-aften med åbningsfest, den her jazzrestaurant. Hvordan er stemningen? Stemningen er god, og der er altså også allerede udenlandske gæster her til stede i dag. Men jeg står lige med en dansker, som til gengæld så har prøvet de store og de små jazzklubber, blandt andet i New York og London, som kan noget helt særligt. Bliver det her det samme her i København? Altså, den her kombination af gastronomi og så det bedste af livemusikken, jazzen, det er svært ligesom ikke at blive helt mæt på den rigtig gode måde. Fordi, som du lige sagde, det der med de store steder er faktisk de små intime steder. Og selvom vi står i et fedt sted, der er højt til loftet, så er det meget tæt på. Der er god vibe. Så det her bliver et sted, der tiltrækker folk? Det håber jeg virkelig. Altså, hvis man ikke vil gå glip af sin scene, så helt sikkert. Tak skal du have. Ja, tak. Og fra brandvarm jazz i hvert fald nok til en i hvert fald lun vejrudsigt, eller hvad, Anders?